Vi bruger Hundstrup Kursuscenter rigtig meget. Dels så holder vi alle vores kurser her, altså alle dem vi har i Fyn og Jylland, kører hertil. Og så lige for tiden der er vi i gang med at lave workshops, hvor vi mødes dag 1 kl. 10, så kører vi igennem den halve nat. Og så genoptager vi arbejdet dag 2, og nu om lidt kl. 4, så går de alle sammen glade hjem med et færdigt skema. Vi er utrolig glade for at være her. Det lever på alle måder op til vores forventninger og krav. Der er god mad, der er gode værelser, vi er glade for vores lokale, men ikke mindst så føler vi os altid utrolig velkomne her. Og det gælder både kursister og som instruktør føler vi os fantastisk taget imod. Det er sådan lidt, de formår på en eller anden måde personalet her at lave sådan en, altså sådan lidt hjemlig hygge. Altså det føles som at komme hjem. Det føles som at gå rundt næsten i sin egen stue, når man går rundt i gangene her. De smiler og er imødekommende, og hvis vi har forslag til ændringer og forbedringer, så tager de det utrolig alvorligt og gør alt, hvad de kan for at imødekomme vores ønsker. Og det virker meget oprigtigt og ærligt, at de deltager i det, som vi nu er her for. Jeg kommer også nogle andre steder, og der kan de også lave god mad, og de har også nogle fine værelser. Men der er ingen steder overhovedet, hvor jeg kommer, hvor jeg føler mig så velkommen og så hjemmevandt, som jeg gør her. Det er helt unikt.